Hej alle sammen. Ja, hvad er dagen i dag? Så hej alle sammen, velkommen til den her video. Det er så blevet lørdag igen, og det betyder vel en ny video. Hvis I kan se, så har jeg fået et nyt kamera. Et kamera helt tilbage fra 2000 og... Ja, et kamera helt tilbage fra 2012. Jeg tænker, jeg vil gerne lige prøve at optage et vlog med det. Måske kan det noget, måske kan det ikke. Så lad os se. Men ellers, velkommen til denne video. Men altså, min plan er lige nu at jeg vil i noget tøj, og så vil jeg lige tage ned i byen og se, hvad der egentlig er. Altså det fede ved det er, at den har sygt meget zoom, så jeg kan zoome som i volder meget, altså helt ind til øjet her. Det jeg rigtig kan godt lide ved den her kamera er, at den giver meget et vintage look. Men altså batteriet på den her kamera er sygt dårligt. Jeg sad og kiggede på optagelserne i går, og jeg er faktisk rigtig glad for den. Det giver den her nostalgisk vibe. Jeg tror, jeg gav cirka 300 kroner for den her kamera. Det er et kamera helt tilbage fra 2012. Don't hesitate to call me for anything. Like you said, a human being, I want to make you take that chance. Things have been different from him, so that I've never met anyone quite like him before.